Yes. Mit morgenvideo uploader stadig. Så nu har jeg siddet og kloget på det flere minutter. Så man kan selvfølgelig godt lave et projekt for premium. Så bliver jeg så nødt til at forholde mig til den virkelighed, der er med gæld og sådan noget. Jeg kan selvfølgelig godt lave en klade budget af pris. Så skrive tal ned, så jeg vil skrive den der kaskredit, der falder afdrag, så cirka 50 kroner. Så må jeg skrive den der kaskredit til at falde 25, men jeg tror ikke, der er noget, der falder. Men det er jo som sagt, det er jo kun en klade. Det er kun en klade til mit budget. Så, men det er altså ikke det, jeg har mest lyst til at lave her kl. 8 om morgenen. Men altså nu så heller ikke 8 mere. Så vi godt lave sådan en klade af mit budget. Så jeg kan sidde, jeg kan bare sidde og gøre det her. Fordi jeg skal have mit papir der. Det er kun når jeg skal på min netbank. Jeg gør det her. Nu skal vi bruge mit budget for det her måned her. Så tager vi bare tallene. Så tager vi tallene for det her budget. Vi skal også bruge, jeg har sådan en måned. Så rundt med en snokklud i min hånd. Vi skal også have noget mere cola. Nej, fordi så til april, så er der så, jeg tror der er bredbåndsregning eller sådan. Så der er så ikke 3.000 tilbage, men hvis der er 2.000 tilbage, eller lidt under 2.000, er det også nok til mad og cola og sådan. Ja. Fordi jeg køber sådan en harddisk til 1.000 kroner, køber jo når de der YouTube-penge kommer. Må bruge 1.000 kroner, så der kommer 2.000 af mine YouTube-penge, så må bruge halvdelen til at købe sådan en åndssvær harddisk. Så er det fint nok, hvis der er 1.600-1.800 tilbage i april måned. Det er jo nok til lidt brød og cola og sådan noget. Og så kunne afdrage min kasse, fordi det kunne så falde 100 kroner til mig. Men altså, det er mange tusind kroner. Det er mange tusind kroner hver måned, jeg mangler, så det hjælper mig altså ikke, at mit afdrag falder 50 kroner eller 100 kroner. Nu skal jeg godt drikke det sidste, for det er også stadig, fordi jeg har formindsket tiden til min chocolate. Og lad mig lige, jeg er stadig ved at forsøge at stå op morgenen nu. Jeg er stadigvæk på vej op. Nu, sådan er så. Okay, for den er næsten tom. Vi skal godt drikke det nu, men så tørste jeg altså heller ikke. Men jeg kan godt stå op og passe så lidt. Så mit morgenvideo er ikke engang offentlig nu. Klokken er ikke så mange. Det vil jeg være offentlig her. Klokken er kun klokken er halv ni. Så jeg skal lige bruge min det der årsumse dernede. Så har sådan en oversigt. Så min elregning skal sættes til 400 kroner om måneden, så til april, så har jeg elregning og bredbånd også forsikring. Så vi kan ændre min elregning, først var 300, vi ændrer det til 400 kroner. Så det er 400 kroner nu.
Så du kan se, der er allerede 1700 kroner ekstra. Så det kan jeg jo godt have 3000 minus, så 1700. Det kan jeg godt have næsten regnet ud, hvad der er så 3000 minus 1700. 3200 var der tilbage nu. Så minus 900 bredbånd. Minus 800 indbo. Ja, men nu så er vi nede på 1500, der er, jeg har skyet på, der er omkring 1500 kroner tilbage i april måned her. Så. Men det er også nok, det er jo nok til billig mad, så jeg mangler min kuglepind. Men det jeg siger, du kan prøve at se, at min førtidspension kommer den onsdag den 27. der. Så er der altså 6 dage i påsken, og så står jeg med, så skal jeg vente torsdag, fredag, lørdag, søndag, mandag, og tirsdag den anden bliver næste regning er trukket. Der står jeg måske med 1500 tilbage. Men det er også nok til lidt billigt brød og cola, indtil YouTube-pengene kommer den 25. april. Og så kunne mit afdrag med kaskadit kunne så falde 100 kroner. Til mig, måske hvis jeg bruger 0 kroner for nu af. Så vi mangler lige min kuglepind. Så vi kan putte mit morgenvideo offentligt. Så det gør vi skal lige have ret indregning er til 400. Så det gider jeg ikke sidde og lave nu på alle måneder. Gør lige de her. Så må lave en ny klade på et tidspunkt, når året er gået. Nej, det var her til januar havde jeg kun 1000 tilbage, men det var fordi der var forsikring, indbrugsforsikring, som jeg faktisk også har nu. Det er jo næsten 800 kroner i kvartalet. Og bredbånd også. Næsten 900 kroner. Det stiger altså også lidt, også indbrugsforsikring. Så det er mange penge. Det er jo 700. Så det er altså 3.200 om året for min indbrugsforsikring, som jeg ikke rigtig kan bruge til noget, fordi jeg har ikke noget af værdi og sådan. Så vi forholder den lige for nu. Forholder den indbrugsforsikring på et tidspunkt, så får jeg jo gummibåde og alt muligt ting og sager og sådan. Ja, det er et spørgsmål overhovedet, jeg skal have, men jeg har forholdet den der indbrugsforsikring nu. Og en rejseforsikring, det er et spørgsmål overhovedet, jeg skal have. Jeg skal have en indbrugsforsikring. Som det siger jo alle, altså det hjælper en med genhusning. Men så alligevel ikke, at hvis man får brug for det en gang, jamen, så får man sikkert ikke, man får sikkert ikke hjælp alligevel. Nej, så har jeg været fuld og kommer til at lave brandskade i min lejlighed og sådan noget. Så er der sikkert en regel med, hvis man selv har været for skyldig i sin skade, sin egen bolig, jamen så dækker den ikke. Og sådan nogle ting, mærkelige regler er der. Men jeg vil lige må lave en ekstra video.